God aften og velkommen til den første byrådspodcast her i 2024. Når det først sker nu, så skyldes det, at der har været en del ekstra møder i forbindelse med situationen på Nordic Waste, og derfor har det først nu været muligt at samle fire byrådspolitikere. I aften kan vi byde velkommen til Stine Ejby Falk fra Socialdemokratiet, Louise Høgh fra Venstre, Bo Vestergaard, Konservativ Folkeparti og Lars Axel Nielsen. Lars Axel, i aften repræsenterer du Liberal Alliance, og det er for øvrigt første gang, at Liberal Alliance er repræsenteret i Randers Byråd, så det er lidt historisk. Er det ikke at blæse på de vælgere, som har stemt på dig, og burde du i virkeligheden ikke trække dig fra din plads i byrådet og overlade pladsen til en fra Nye Borgerlige? Jeg mener ikke, at jeg burde trække mig med den situation, som vi har stået i Nye Borgerlige. Vi har haft vores formand, som er grundlægger af partiet, som har valgt at gerne nedlægge det. Og så må man se, om det ender med at blive nedlagt eller ej. Samtidig har hun opfordret alle os, der er folkevalgte, til at bryde ud fra partiet sammen med hende, og så søge andre blå partier, så vi kan få samlet de blå kræfter i eksisterende partier og få noget indflydelse. Efter hun gjorde det, der gik der sådan, i min bedste optik, lidt klovneri i, hvad der skulle til at ske, eller hvad der skete, eller sker også nu, i Nye Borgerlige, og jeg var rimelig overbevist om, at det bliver noget klovneri, hvor personsager og knivstikkeri internt kommer til at fylde mere end selve politikken. Og det mener jeg, at det var vigtigt for mig at ligesom tage aktiv stilling til, eller aktivt at gå ud og ligesom at sige, at det vil jeg ikke være med til. Og efterfølgende har jeg jo så, som alle nok ved, brugt noget lang tid på at ligesom at sondere terrænet og drikke en masse kaffe og finde ud af, hvor at jeg kunne føre min politik forenlig med det, som andre har som deres politik, og der føler jeg faktisk, at jeg lander ret godt ved Liberal Alliance. Så jeg mener bestemt ikke, at der er nogen af dem, der har stemt på mig, der kan eller skal føle sig snydt, selvom at jeg er skiftet til Liberal Alliance. Har du snakket med baglandet? Ja, det har jeg. Godt, så er det slået fast. På byrådsmødet blev fordeling af paragraf 18-midlerne debatteret. Paragraf 18-midler, det er støttemidler til frivillige sociale foreninger. Budgetpartierne har på forhånd tildelt samforeningen 575.000 kroner, at de i alt 2,4 millioner kroner, og det svarer til ca. 24%. Der var en del ændringsforslag, som gav anledning til en del forvirring, ikke mindst omkring samforeningen. Stine Ejby, det var dig, som forelagde ændringsforslaget. Kan du ikke forklare så selv, jeg kan forstå, hvad forslaget indebærer? Vi har gjort det sådan den her gang, i samarbejde også med Lars, der sidder i udvalget, også i socialudvalget, der har vi lavet sådan et pointsystem, som jo egentlig bare i princippet rangerer foreningerne, alt efter hvad for et arbejde de udfører. Vi har sat nogle parametre op i forhold til, hvad for en gruppe borgere man har med at gøre, og hvor mange man hjælper, og hvor man hjælper dem. Altså at det er i Randers Kommune selvfølgelig, at hjælpen finder sted osv. Sådan nogle forskellige parametre til ligesom at kunne rangere efter, hvad tror vi så egentlig kommunen og borgerne får ud af de penge, vi så tildeler. Og det er egentlig det, vi er kommet med et forslag til. Jamen dem, der så scorer højst point, det er så også dem, der får tildelt den største del af det, de har søgt. Og så hvis man scorer lavere, så får man selvfølgelig færre dele af det, man har søgt.
Og så har der været lidt med sammenforeningen, fordi at vi i budgetkredsen ved sidste budget valgte at forhåndstildele af puljen. Puljen er på 2,4 millioner, og der valgte man at sige, at de 575.000 af den her pulje, den skulle sammen ligesom have. Det satte man ligesom fast til at starte på. Og så fordi vi har lavet det her pointsystem, og sammen jo, jeg tror de scorer 7 i det her pointsystem, og dermed skal de have, jeg tror det hedder højst 80.000, nu må I ikke slå mig ned på det, men jeg tror det var der omkring i hvert fald, højst 80.000, og de har jo allerede fået 575.000, så derfor så valgte vi at sige, at så kunne de så ikke få yderligere, fordi vi jo selvfølgelig også gerne vil give til andre foreninger. Så det er sådan op og ned i den sådan nogenlunde. Borgmesteren opfordrer jo samfundet til at søge igen. Mm. Hvorfor skulle de det, hvis de allerede har fået 575.000? Ja. Jeg tror, det handler nok lidt om, at foreningen havde en forestilling om, at de i hvert fald kunne få flere penge tildelt. Og så tror jeg, at så er foreningen selvfølgelig frustreret. Jeg har i hvert fald haft ret mange henvendelser, det ved jeg, at mine andre kollegaer her rundt om bordet nok også har fået nogle henvendelser om, at det vil i hvert fald, så kommer de i beknep. Og det synes vi selvfølgelig heller ikke er en fed løsning, så nu opfordrer vi dem til at søge igen, og så kan det jo være, at Socialudvalget kan finde nogle penge et andet sted, og det skal vi i hvert fald nok kigge ind i, og så forsøger vi igen at skabe en ny samarbejdsaftale med dem. Hvad forventer vi, hvad forventer de, og så ender det forhåbentlig et rigtig godt sted for begge parter. Bo Vestergaard, du er en af dem, som var med til ændringsforslaget. Det, som I vedtog i mandags, var det det, der var aftalt med foreningerne forud for pointsystemet? Nej, ikke helt. Men det har også en begrundelse i, at foreningerne vidste faktisk ikke helt, hvad det der pointsystem gik ud på. Det er sådan noget, vi har arbejdet med i udvalget. Det skal færdigvis siges, at jeg deltog som supplant i Socialudvalgsmødet, og dermed også som erstatning for Lars Axel, min gode kollega, sidder siden af her. Og da jeg så sagsfremstillingen på dagsordenen, der kunne vi godt se, at den var lidt skæv, den her fordeling af midler. Fordi hvordan kunne det være, at når man havde lavet det her pointsystem, som Stine har udmærket gjort rede for, hvordan kunne det så være, at samme forening skulle have så mange flere penge end andre gode foreninger, der fik langt flere point på det her system? Og det kunne jeg jo ikke helt forstå, og derfor tænkte jeg jo sådan set, at jeg ved ikke, om der ringte til en anden først omkring, hvad, om det var dem fra Socialdemokratiet, eller om det var mig, der tog initiativ, det kan jeg faktisk ikke engang huske, men kunne vi gøre et eller andet, der gjorde, at vi fik en mere retfærdig fordeling af de her midler her, fordi vi vil jo rigtig gerne fordele de her midler bedst muligt, og gudskelov har vi jo mange frivillige, ulønnede foreninger og organisationer, derude, som gør et godt stykke arbejde, og desværre er ulempen så, at vi har så mange, at vi ikke har penge nok til dem alle sammen. Mm. Så vi er nødt til at prioritere, og det er så det, vi har gjort her, hvor vi siger, jamen, vi arrangerer de foreninger og forfordeler de foreninger, som gør det forholdsmæssigt bedst stykke arbejde. Ja. Er det ikke problematisk, at I begynder at ændre den praksis, der er for tildeling af midler efter ansøgningsfristen? Foreninger, de har vel ansøgt i forventning om, at det var en praksis, som ville blive anvendt igen? Ja, ja, altså de projekter, de ændrer sig jo ikke. Altså de er jo ansøgt på baggrund af nogle projekter, som de har sat i søen, og det er så dem, de har indmeldt. Og det er jo så dem, der bliver taget stilling til. De kender jo ikke til det her pointsystem, foreningerne. Nej. Nej, men det var jo ikke til stede før, vel? Nej. Og det tog foreningerne jo ikke bestik af, i og med det ikke eksisterede. Jamen nu skal man jo ikke søge på baggrund af at udnytte systemet bedst muligt på baggrund af et pointsystem. Det skal jo, altså, det skal jo være de projekter, som vi mener som politikere tjener det størst mulige sociale arbejde bedst. Lars Axel? Jamen det er lige nok i, som Bo han siger. Jeg vil egentlig være fortaler for, at de foreninger, der søger puljemidlerne, overhovedet ikke ved, hvad kriterierne er. Fordi netop er det ikke meningen, at der skal sidde nogen og nørde ned i, hvordan at man kan opfylde kriterierne bedst, og hvad man så kan skrive i en ansøgning. Det vi er interesseret i, det er faktisk en ærlig søgning fra foreningerne om, hvad de laver, hvordan de gør det, og hvad de godt kunne tænke sig at bruge nogle eventuelle midler til. Hvis vi så i Socialudvalget er blevet enige om, hvad for nogle kriterier vi så skal dele ud efter,
så er det jo ikke fordi, at de har søgt på en speciel måde, at de bliver forfordelt, eller fordi de måske har flere midler, eller flere folk, der har forstand på, hvordan man designer en ansøgning. Jeg vil jo helst have dem, der kommer med en lap papir, som gør et stort stykke arbejde, som ikke rigtig kan nåt ned i sådan nogle regler, at de bliver til gode set lige så meget som dem, der har fastansat personale. Så jeg mener faktisk ikke, at som det blev nævnt i byrådssalen, at det var et uskyndt forløb, så mener jeg faktisk, at det her det er en bevægelse i den rigtige retning. Jamen, Louise, du får lige ord. Ja, det er så fint. Jamen, jeg synes på mange måder, det er et rigtig fint forslag, der kom, fordi det giver den objektivitet ind i det, som vi har behov for. Altså, nu sidder der ældreudvalget, der sidder man med omsorgsmidler. I sikudvalget, der sidder vi sammen med folkeoplysudvalget og fordeler bredt i deres midler hvert år. Og i landdistriktsudvalget, der sidder man også med midler alle steder til frivillige, der gør en kæmpe indsats, og vi gerne vil fordele retfærdigt. Men hold op, hvor har vi brugt mange timer på at diskutere frem og tilbage. Ja, men var der ikke noget med dem, og hvad med dem og sådan noget. Det og hvor ligger de lokale, hvor mange har de inde, og alle de her visser, der kommer ind, og måske også lidt, når dem kender vi bedst, som Stine også så fint sagde i byrådssalen. Det slipper vi for her, og jeg synes, det er faktisk, man har taget det skridtet længere med det forslag, der er kommet fra Socialvalget, eller nogen fra Socialvalget, og der så blev vedtaget med et stort flertal, at man går ind og siger, jamen så, når man har de her pointe, jamen så er det også de her penge, cirka, der følger med. Så det ikke bare bliver pointen for pointenes skyld, men rent faktisk, det er sådan her, vi gør det. Og det er selvfølgelig hårdt for dem, der lige omfordeles i en periode. Der er ikke noget mere besværligt, end at lave et nyt system med noget. Det prøvede vi også med omsorgsmidlerne i sin tid. Det giver selvfølgelig en masse. Det er da træls for dem, der er vant til at få noget andet, men vi håber, at det hjælper så mange som muligt ud. Ikke? Bo? Ja, så nu hørte jeg jo så i byrådssalen, at der var nogen, der sagde, også af nogle af dem, der henvendte sig til mig personligt, at man har taget pengene fra sammenforeningen, så de ikke får nogen penge. Og det er jo så faktuelt forkert, fordi netop forligspartierne har jo forlods tildelt dem 575.000. Det er rigtig, rigtig mange penge ud af de her næsten femtedel af de midler, der overhovedet bliver uddelt. Så bare for at sige, nu har de så søgt om yderligere 200.000. Og så kunne jeg jo godt tænke mig at spørge de andre partier, som byrådssalen jo var åbenbart meget indigneret over det her, vores forslag, som jeg synes er retfærdigt. Hvad for nogle foreninger skal så ikke have nogen penge overhovedet? Af mange af de gode foreninger, som vi faktisk tildeler nu penge for at gøre et godt stykke arbejde. Det er jo 5-10.000, de søger om, men sammenforeningen vil gerne have yderligere 200.000. Det er rigtig mange penge. Og det savner jeg svar på. Kunne man ikke øge den pulje? Det er jo fastlagt ved budgettet, så det kan vi ikke. Nej. Okay. Stine? Ja, jeg synes bare, måske også det er vigtigt at understrege, fordi det hørte vi også ret meget i byrådssalen, at der er lavet om i sådan præmisserne, og at nu har vi lavet fuldstændig om i alting. Det har vi i princippet slet ikke. Fordi måden, vi plejede at gøre det på, det var, at forvaltningen har lavet et bud, ligesom de også har gjort den her gang, på, hvordan pengene skal deles ud. Og så plejede vi faktisk at sidde med hver eneste lille bitte forening, eller store forening, kunne det jo sådan set også være, og sidde og sige, okay, første linje, der er søgt om det her. Hvad synes vi? Synes vi go, eller synes vi skal lave noget om, eller hvad synes vi? Og med 75 foreninger, så kan det altså tage rigtig lang tid for det første. Og for det andet, så skal vi kunne forholde os til helt vildt mange forskellige ting og forskellige foreninger, og kunne sige, okay, synes vi, at den her forening gør det betydeligt bedre end den her forening? Og det ved jeg personligt bare slet ikke noget om. Altså, jeg kan ikke sige, om den ene indsats er bedre for socialt udsatte end den anden indsats. Så det er bare rigtig vigtigt at sige, at vi har faktisk ikke lavet om i processen på den måde. Vi er kommet med et forslag til, hvordan man skal udmønte pengene, og det er jo så lavet i et forslag, i stedet for at vi har siddet og skulle diskutere hver enkelte forening. Så på en eller anden måde tror jeg egentlig bare, at vi har gjort det længere og sagt, det er det her forslag, vi godt kunne tage. Vi har lavet forhåndsarbejde, i stedet for at sidde med det inden til socialudvalgsmødet. Og så er det rigtigt, at den ender i byrådssalen. Det er jo fordi, at i socialudvalget, der har budgetpartierne mindretal, og så er vi jo nødt til at udnytte vores mindretal en gang imellem, og så sende den i byrådssalen, når vi ved, at vi kan få flertal derop. Så bare for at slå det helt fast, sammenforeningen, de mister ingen penge. Er det ikke korrekt opfattet? Det er korrekt. Ja. Godt. Frida Valbjørn Christensen fra Enhedslisten sagde, at ændringsforslaget er så omfattende, at der ikke har været nogen, som har kunne overskue konsekvenserne af det. Og hun mener ikke, at der kan laves om på rammerne for fordeling, når først ansøgningerne de er afsendt. Det har foreningerne ikke haft en mulighed for
at forholde sig til. Har hun ikke en pointe i det? Lars? Nej, det mener jeg ikke, hun har, som jeg også er før. Vi er jo ikke interesseret i socialudvalget, at vi får designet ansøgninger. Vi vil gerne have en reel ansøgning, og så vil vi gerne tage stilling til, hvordan de midler, de skal ligesom uddeles derfra. Og som Stine sagde før, så er der, vi har egentlig måske forkortet processen, men det er et enigt socialudvalg, der har taget stilling til det pointsystem. Så de får nok egentlig på den samme baggrund, som de ville have fået før. Men de er bare ligesom forhåndstildelt efter et pointsystem, som gør det meget nemmere, når vi skal sidde og vurdere, skal de have 20% af det, de har søgt, skal de have 80%, eller skal de have fuld plade. Så de har egentlig gjort, eller pointsystemet har egentlig gjort processen meget mere simpel og meget mere overskuelig. Så jeg er direkte uenig med Frida Valbjørn i, at den er uoverskuelig, den proces. Der er ikke nogen i socialudvalget, der ikke kendt til den proces, og der er heller ikke nogen, der ikke kendt til pointsystemet. Når nu det er et pointsystem, vil det så ikke blive de foreninger, som er gode til at skrive ansøgninger, og derfor vil blive forfordelt, Lars? Jamen det er det jo netop ikke, når det er sådan, at på det her tidspunkt, der kender de ikke kriterierne, inden de søger, og sådan synes jeg faktisk, det skal blive ved med at være. Kriterierne for ansøgninger kunne man jo læse direkte i byrådets dagsorden. Jamen det er jo det, de piver over, eller det, de ligesom argumenterer imod, det er, at systemet er lavet efter, de har lavet ansøgninger, så de kunne ikke søge, så ansøgningerne, de lignede det, der skulle til efter pointsystemet. Det synes jeg faktisk, det er en god idé. Ved næste gang, der skal søges, men kender de jo kriterierne. Nej, det er ikke sikkert, for det kan godt ske, at pointsystemet er det samme, men det er ikke sikkert, det er de samme kriterier. Det skal vi jo først ligesom fastslå i socialudvalget. Det kan godt ske, at pointsystemet det kommer til at bestå, som det er, men det er ikke sikkert, at kriterierne er det samme. Okay. Louise? Jamen, det er også det. Den ene ting er jo de her tal, de her point, vi lægger på. Den anden ting er, at der er jo nogle kriterier, man lægger op. Jeg tror, det er 5 kriterier, der er den her gang, og som måske har været nogenlunde ens igennem mange år. Det var i hvert fald det, vi lavede i sin tid. Der startede vi med at lave kriterier, fordi der var, altså, der kunne man bare søge ind til paragraf, jeg tror, det er 118 dengang i øvrigt. Uden at der var egentlig bare noget, det var bare i situationstegn til frivillige foreninger inden for socialområdet. Og så lavede vi så de her, det her fortælling, man ligesom skulle leve op til. Ikke? Så det ligger jo sådan set fast. At pointene så kommer oven i, det ændrer jo sådan set ikke noget, synes jeg. Stine, hvem er det, der skal fordele de pointe? Er det politikerne, der skal sidde, eller er det forvaltningen? Altså man kan sige, det er jo politikerne, der bestemmer, hvordan vi gerne vil have, at forvaltningen tjekker efter point. Altså, så vi sætter jo ligesom kriterierne for, hvad er det, vi egentlig godt kunne tænke os at lægge vægt på til, det kan jo så være til næste gang, så kan det være, at man gerne vil lægge vægt på, at det skal være, det kunne være organisationer uden for Randers by, for eksempel. Det kunne være et kriterie, jeg tvivler på, at det bliver taget igennem, men det kunne være et kriterie, at det for eksempel skulle være foreninger uden for Randers by, for at lægge vægt på alle dem, der bor i landdistriktet. Det kunne være et kriterie. Så vil vi jo bede forvaltningen om at komme med et bud på, okay, hvordan kan et pointsystem for det her kriterie så se ud? Og så efterfølgende, når at vi så har godkendt det, så kommer forvaltningen jo så med en oversigt over, hvordan scorer foreningerne så ud fra det her kriterie, vi har sat. Så det bliver selvfølgelig forvaltningen, der skal lave vurderingen. Det er også dem, der er tættest på foreningerne, så det vil også give bedst mening, og også dem, der hjælper dem med at lave ansøgninger. Så det vil give bedst mening, og så i sidste ende er det jo så selvfølgelig også, der skal beslutte, hvordan pointene og fordelingen skal se ud. Er der ikke en risiko for, at politikerne kommer til at forfordele de foreninger, som de har et godt forhold til? Lars? Jamen, det mener jeg jo, at den risiko har været der indtil nu. Og den mener jeg jo så, at den bliver mindre, den risiko, ved at man benytter et pointsystem. Altså, der er ikke noget værre, end når der bliver søgt puljemidler, eller der bliver søgt på andre måder noget. Og så ligesom, at argumentationen for, at de skal have, det er, at det har de altid fået. Den køber jeg simpelthen ikke på, ikke ind på. Så jeg mener, at det bliver meget mere retfærdigt, når det er sådan, at det er et pointsystem, der ud fra de kriterier, som udvalget har sat, ligesom definerer, hvor de ligger henad. Og efterfølgende, når forvaltningen så er kommet med deres bud på, hvor de ligger hen, så er det trods alt stadigvæk socialudvalget, der sidder og siger, er vi ikke helt enige?
dem her, de kan godt få 5% mere, dem her, de skal have 5% mindre. Så det er jo, det er jo ikke maskinarbejde. Det er altså, når der bliver vurderet hver enkelt sag. Men ikke objektivt, vel? Det mener jeg egentlig, at det er. Det er mere objektivt nu, på den her måde, end det nogensinde har været. Okay, Bo. Yes. Ja, men det var grunden til, jeg så lige markeret her, det var, at du sagde der med, at Frida Valbjørn Christensen var imod vores ændringsforslag, fordi hun mente ikke, at man kunne overskue konsekvenserne af det her forslag, som vi var kommet med. Men hun gav det jo heller ikke en chance, fordi det var jo sådan, at forvaltningen havde indkaldt ekstra, kan man sige, personale til, at hvis det var sådan, at der skulle rejse nogle ting igennem og stille sådan noget nyt op og så videre med de her forslag her, og hvordan vi politikere så prioriterede, jamen så kunne de jo regne det på mødet, altså så var sat tid af, der var indkaldt mandskab til det, og men alligevel ville et flertal i socialudvalget 4-3, så ville de ikke gøre brug af den mulighed, hvor vi lige sagde, okay, jamen, lad os løbe resten af dagsordenen i gummen, og så gør den færdig, og så kan vi forhandlingen komme tilbage med udregning af, hvad konsekvenser havde det fået. Men det ville de ikke. Og så efter en halv time, så var mødet sådan set slut, og der også er flere timer af til det. Og det var sådan lidt bagvendt, fordi så synes jeg bare, at undskyld mig, at Frida Valbjørn Christensen, hun vildleder jo sådan til byrådsmødet, for den fortælling glemte hun lige. Men er det ikke rigtigt, at foreningerne, de har ikke haft mulighed for at forholde sig til det pointsystem? Stine? Jo, det er rigtigt, at det har de ikke haft mulighed for, og det er helt med vilje, at de ikke har haft mulighed for det, fordi det er ikke noget, foreningerne egentlig skal være en del af. Det er et politisk valg, så det er jo et politisk valg, vi har taget, at vi gerne vil fordele midler efter et pointsystem. Vi vil gerne rangere vores foreninger i et pointsystem efter nogle kriterier, som vi har valgt. Så det er jo derfor, at vi vælger at gå ind, fordi ellers så bliver det et spørgsmål om politikernes følelser. Og det er det, vi aller skal undgå. Jeg kan i hvert fald sige så meget, at i mit eget parti, der har vi rigtig, rigtig mange, der er frivillige i netop Samforeningen, og intet ondt til dem overhovedet. Men det er jo der, hvor jeg kan mærke, og jeg tror også måske, jeg så er en af dem, der har fået flest henvendelser fra Sam, fordi jeg jo så har mange partikammerater, der naturligvis ringer, når de bliver frustreret over sådan en beslutning. Men det er jo netop der, det viser, at de der følelser, dem skal vi som politikere allerhelst lægge på hylde, fordi at det handler om det store billede, og vi er valgt for kommunen, og det må vi have i vores hoveder, når vi tager sådan nogle beslutninger her, og netop ikke have vores følelser med i spil. Så det er sådan et pointsystem her, allerhelst skal forsøge at lede os udenom. Så det vil sige, at næste gang der er en ansøgningsrunde, så vil det være ud fra pointsystemet? De vil stadig ikke kende et pointsystem. Jo, der vil være et pointsystem, og det tror jeg også godt, de må få at vide, der er. Men kriterierne kender de ikke til, fordi det er nogen, vi fastsætter efter, der er sendt en ansøgning. Så det er forskelligt fra år til år, eller budget? Ja. Alt efter hvad kommunen har jo i princippet har brug for, og hvad vi mener, at der skal være fokus på hos de socialt udsatte. Det vil jo være den vinkel, man vil tage fat i. Ja. Lars? Og jeg er til dels enig med Stine. Det er i hvert fald sådan, vi gerne vil have det. Det er jo ikke sikkert, det bliver sådan. Det er trods alt noget, at udvalget skal være enige om, og hvis udvalget ikke kan blive enige, så er det noget, byrådet skal tage stilling til. Mm. Men det er i hvert fald vores idé til et bedste bud på at gøre det her så retfærdigt som muligt. På den kollektive trafik skal der spares 8 millioner kroner, og det sker ved reduktion af linjerne 4 og en tilpasning af linjerne 12, 16 og 18. Bo Vestergaard, du sagde, at besparelserne er en tvungen opgave. Hvem har tvunget Randers Kommune til at lave de besparelser? Er det Midttrafik, eller er det kommunen selv, der går ud og siger, at vi skal spare på den kollektive trafik? Jamen, den er jo tvungen, fordi ellers så skal vi jo sådan set til at spare på alle mulige andre velfærdsområder. Og det havde vi jo så i budgetkredsen sagt, okay, jamen prøv at høre, de gamle skal jo stadigvæk have mad og vaskes, og børnene skal stadigvæk kunne passe til institution. På den måde bliver den jo tvungen, altså politisk tvungen, at vi kan simpelthen ikke byde de andre samfundsgrupper, altså børnene og de ældre osv., at det er dem, der skal skæres på, frem for nogen, der måske kan vente 5-10 minutter ekstra på en bus. Så det var sådan set det, der var, kan man sige, det jeg mente med tvungen opgave. Vi har et rigtig, rigtig, rigtig højt niveau i Randers allerede. Jeg sagde i byrådssalen, at det faktisk svarer til, at det vi bruger i Randers, det svarer til sammenlagt det samme som Viborg og Silkeborg til sammen.
Og de er dobbelt så mange indbyggere, de to kommuner, og de er endnu større arealmæssigt, end Randers er. Så måske er vi bare forventer os lidt her i Randers omkring vores kollektive trafik. Og vi skal måske vende os til, at jamen, vi skal måske også, at vi skal have en anden busdrift, end vi plejer at have. De her store busser, der kører tomme rundt, som I, måske mange af os kender, jamen, vi skal måske satse på en anden, på en anden måde. Altså nogle alternativer, jeg nævnte jo blandt den her flex-ture, altså, hvor man ved, at der er faktisk en passager, der har et behov for at komme fra A til B. Og det vil sige, de ringer jo så en time før, og så siger jeg, jeg skal med en bus. Og det bliver så en form af en bil, eller en større, kan man sige, varevogn eller bus, som man kommer med og henter dem og bringer dem. Og så ved man, at man kører ikke forgæves, så det gør mange af de busser, der kører rundt i dag, desværre. Stine, Socialdemokratiet kalder sig et både klima- og miljøbevidst parti. Men hvis I vil noget seriøst på det grønne område, skal den kollektive trafik så ikke netop udbygges? Altså jo, i princippet synes jeg jo, at så mange som overhovedet muligt skal gøre brug af den kollektive trafik, men det er bare ikke altid, det kan lade sig gøre. Og nu står vi i den situation, at der skal spares penge, og det må vi jo forholde os til. Og for mig, så tror jeg faktisk, at det er vigtigere, at det netop ikke er, det blev det også lidt en debat af oppe i byrådssalen, men at det netop ikke bliver sådan en byen mod landet debat, og så alligevel, fordi at hvis vi skal prioritere, så synes jeg, at det er mindst lige så vigtigt, at dem, der bor uden for bygrænsen, de også har mulighed for at tage den kollektive trafik. Nu kommer jeg selv ud fra Østerbjerggrav af, og kan godt huske, hvor mega besværligt det var at skulle hjem efter gymnasiet, eller hvis man ville blive inde i byen og skulle retur igen. Hvorimod, at man jo så herinde i byen kan tage, som Bo også siger, altså bussen hvert kvarter, og det er jo i princippet rigtig, rigtig flot. Og jeg tror virkelig ikke, at selvfølgelig er det ærgerligt, at der skal gå færre busser, men jeg tror heller ikke, at det tager livet af nogen, at de skal vente et yderligere kvarter herinde i midtbyen. Og så er det rigtigt, som Bo også siger, altså der er jo mange andre rigtig gode muligheder, altså flextrafik. Nu, min mor har boet i Enslev her et stykke tid, hvor der ikke kører busser ud, så havde jeg muligheden for at tage flextrafik derud, og jeg synes faktisk lidt skeptisk i starten, men det viste sig jo faktisk, at det var en rigtig, rigtig fin ordning, og jeg endte med at gøre brug af den rigtig mange gange, og var både hurtigere og nemmere end faktisk at tage bussen, så på den måde var det en win-win-win på alle parter. Lars Axel, frygter du ikke, at en forringelse af den offentlige trafik kan få en negativ indflydelse på, hvorvidt folk i kommunen ønsker at flytte til landdistrikterne? Er det ikke borgerne ude i landdistrikterne, som rammes mest af de besparelser? Lige nøjagtigt den her gang i forhandlingerne, der var der stor enighed om, at landdistrikterne de skulle holdes fri for så mange besparelser som overhovedet muligt vedrørende den kollektive trafik. Og det er i hvert fald også noget, som er personligt vigtigt for mig. Jeg bor selv på landet og kender til problematikken om, hvordan man kommer til og fra Randers, hvis ikke man har sin egen bil. Jeg ser heller ikke nogen som helst skam i, at der bliver længere mellem busafgangene ind i Randers. Man skal jo huske, at det er sådan lidt med tæring og næring, og som det ser ud lige nu, uden at jeg lige vil lægge hovedet fuldstændig på blokken, men så går fortællingen om, at hver eneste gang, at man ser en person, der sidder i en bus, så skal man huske, at så har kommunen givet 44 kroner, for at han får lov at køre i den bus. Det mener jeg, det er helt forrygt. Så jeg kunne sagtens se, at der vil blive skåret i mange flere af de bynære afgange fremover. Så er det et generelt spørgsmål. Er der nogen af jer fire, der overhovedet kører bus? Så bliver der stille, men Louise... Nu kører jeg på krydstværs i regionen, så nej, jo ikke til daglig, men jeg kører med bus, når jeg skal til Randers FC-kampe. For der passer den med, så det er bare dejligt. Ja, men Lars, du sagde, at du bor i Østertørslev. Ja. Og du kender til det. Det gør jeg, fordi jeg har haft skolesøgende børn, altså gymnasiebørn, jo ikke også, som skulle til og fra. Og det har ikke altid været en skøn oplevelse. Men vi har kunnet få det til at passe, og det har også kunnet lade sig gøre, og Det er jo noget af det, man ligesom opvejer fordel og ulemper, når der er sådan, man vælger at bo ude på landet. Men jeg er i hvert fald rigtig glad for, at afgangene... vi har jo en geografisk ret stor kommune. Vi har jo ikke kun Randers Centrum. Så jeg er rigtig glad for, at vi kunne nå til enighed om, at landdistrikterne de ikke skulle rammes på den kollektive trafik. Men det gør de jo.
Jamen ikke i, slet ikke i den grad, som der ligesom var lagt op til. Og som vi snakkede om før, eller som der også blev nævnt før. Fordi at der kommer lidt længere tid mellem afgangen uden for myldretiden ind i og omkring centrum. Det går der altså ikke noget for mig. Louise? Ja, et lille tillæg til det, fordi vi har i dag i regionen godkendt de nye kommende køreplaner for 24-25. Og det var stille og roligt, kun med få ændringer. Sidste år der havde vi jo forfærdelige møder omkring alle de millioner, vi skulle spare der. Og det gik jo ud og hårdt ud af mange kommuner, knap så hårdt over, ud over Randers Kommune, fordi vi i mange år har haft en god opfældelse af, hvordan vi skal have en god busservice på kryds og tværs af kommunen for vores borgere. Så vi har et højt niveau. Jeg tror, det var Lars Haxel, der sagde det tidligere. Vi har faktisk et højt niveau i Randers Kommune sammenlignet med andre steder. Ikke? Bo? Jamen, jeg må da erkende, at jeg kører ikke ret meget bus. Og det er simpelthen, fordi jeg bor uden for byskiltet. Og derfor, hvis jeg skal tage bussen, det er jo det. En bus er fantastisk, hvis du kan finde et punkt inde i byen, og så kan nå frem til destinationen, uden alt for mange busskift. Hvis jeg skal på arbejde, jeg arbejder ikke i Randers, og hvis jeg skal på arbejde, så skal jeg jo starte 2 timer før om dagen, altså om morgenen. Der kører heller ikke busser så tidligt. Så det vil sige, at jeg kommer for sent på arbejde. Det er en ting. Og så når jeg er sådan, at jeg kommer hjem igen, jamen, så kommer jeg også for eksempel klokken 6. Og det kan bare ikke forenes med mine øvrige aktiviteter, blandt andet mit byrådsarbejde. Så det er ikke en mulighed for mig. Jeg er nødt til at have et bil. Et meget væsentligt punkt på byrådsmødet, det var en budgetprocedure. Det gennemgående tema var besparelser og effektiviseringer. Og vi ved jo godt, at når vi snakker effektiviseringer, så er det det samme som besparelser. Der er besparelseskrav på hele 20 millioner kroner i 2027 og 40 millioner kroner i 2028. Og besparelserne, de rammer ikke mindst på det sociale område. Stine, gør det ikke ondt i dit socialdemokratiske hjerte, at det igen er det sociale område, som må holde for? Altså det gør jo ondt, at der er så stort et underskud på socialområdet, fordi for mig så viser det jo, at vi gør et eller andet forkert et eller andet sted, at der kan blive ved med at være så stort et underskud på socialområdet. Vi gør jo, hvad vi kan, og vi kan jo bare se ind i, at området bliver ved med at have store og stigende udgifter. Og det betyder jo bare, at på et eller andet tidspunkt, så er man jo også nødt til at tage fat et eller andet sted og sige, nu skal vi prøve at gøre et eller andet anderledes, eller vi skal prøve at finde en anden løsning på det. Og jeg tænker, at nu fik vi vedtaget en budgetprocedure, som i hvert fald viser hen mod, at vi som i hvert fald i den her omgang ansvarshavende budgetpartier jo i hvert fald gerne vil sigte mod, at vi skal have lavet om på det minus, der sker på socialområdet, sådan så, at det netop ikke skal gå ud over andre udvalg på sigt, at der er et minus, fordi alt andet lige skal vi har en bunke af penge, og hvis et område kommer og stjæler alle dem, så er der jo ikke noget til alle de andre, og det må vi jo også tage ansvar for, så finde de penge et eller andet sted. Louise Høgh, hvordan ser Venstre på de besparelser? Er der ingen alternativ til at spare på socialområdet? Altså, de arbejder jo med investeringsmodeller og gjort et stykke tid. De tager sig bare længere tid om at slå igennem, ellers kommer de desværre ikke til at slå igennem. Det ved vi ikke. Det er noget, vi kommer til at se på, når vi nærmer os budgetproceduren, hvor det bliver fremlagt for os. Men jeg kan nævne sådan noget, som i regionen begynder med at være interesseret i det, der hedder den sociale investeringsfond, der ligger på landsplan. Og det kan jo være, hvor man så får nogle midler fra dem, går ind i et samarbejde med dem, og de giver så millionerne til, at man kan lave en social investering, og hvis man så får penge ud af det i kommunen, så betaler man så investeringspengefonden tilbage. Men hvis ikke, jamen så har man ikke bare mistet de millioner i et skævt forsøg, så får vi faktisk lov til at beholde forsøgsmidlerne, for at sige på den måde. Så det kunne jo være en mulighed at gå den vej. Det kunne være, at vi skulle prøve at se på det. Men det er jo en ongoing sag, og vi har desværre måtte give år efter år ekstra millioner til socialområdet. Men jeg vil godt lige anholde en del af det, du sagde, fordi du sagde besparelse. Det er ikke besparelse det hele i forhold til den samlede kasse, for en del af de midler, vi
spare eller på et område giver vi jo så til det andet. Det er for, at vi kan prioritere pengene der, hvor det lige nu her mangler mest. Ikke? Så ja, i gammeldags forstand måske besparelser, men det er jo ikke sådan, at de ikke bliver i system, for det gør de, at de kommer nogle borgere til gavn. Det er måske bare ikke den samme gruppe borgere, de kommer til gavn. Men det socialområdet, det er de svageste borgere i kommunen, er vi ikke enige? Ja, og dem friholder vi så også for omprioriteringsbidraget frem af, i hvert fald i 25. Mm. Så ja. Bo Vestergaard, har I i de konservative overvejet, hvor der skal spares? Er det pensionister, som eventuelt skal have en ekstra robotstøvsuger, eller skal der spares på hjemmehjælpen? Hvor skal der spares? Altså nu er det jo sådan, at det må budgetforhandlingerne jo, kan man sige, føre frem til. Hvad er jeres holdning? Jamen, det har vi ikke taget stilling til endnu, fordi vi kender ikke ligesom det basisbudget, vi kigger ind i nu. Det vi har sagt, det er jo sådan set, at som Louise også sagde, at jeg stillede jo et andet forslag i økonomiudvalget, at for det første skulle vi jo kalde det omprioriteringer og ikke besparelser, fordi det er jo ikke sådan, at vi bare tager de her 0,5% af vores budget, og så siger vi, nå, jamen, så tager vi bare dem og putter dem i kassen. Nej, vi tager dem sådan set op af kassen igen, og så siger vi, nå, okay, så fordeler vi dem ud på andre områder, hvor der er som tilværdigt trængende, hvis man kan sige sådan. Og det er jo bare en omprioritering af de samme midler. Altså det vil sige, at man får mere velfærd ud af de samme penge, sådan set. Og det synes jeg faktisk er sund logik. Og så var der også det der med, at i det oprindelige oplæg fra forvaltningen, at der skulle man sådan set tage kan man sige, bare putte endnu flere penge i socialområdet, og det ville så løse problemet. Og det sagde jeg så, mit ændringsforslag, det løser ikke noget, og det blev så også, kan man sige, omskrevet, fordi det at bruge flere penge på et område, det løser ikke noget som helst. Fordi det får vi jo ikke løst problemet af. Så bliver området jo bare endnu værre, kan man sige, hvis det er sådan, at det ikke sætter tæring efter næring. Og det er jo sådan et godt gammelt konservativt princip, at det skal man også. Man skal simpelthen indtægter ud i, så det skal hænge sammen. Lars Axel, du stemte også for besparelserne. Hvor vil du gerne spare? Er det på de ældre eksempelvis? Altså først så vil jeg lige gå tilbage til også det, som Louise hun siger. Jeg vil godt anfægte den formulering, du har med, er det så socialområdet, der skal holde for igen? Socialområdet er jo sådan set de eneste, som der ikke har skulle holde for. De er jo fritaget for de besparelser. Der så bliver omprioriteret med det beløb, de får. Det er jo sådan lidt, men det er inden for området. Området får de samme penge, som de har været vant til. Med hensyn til besparelser, jamen der var der ikke noget, jeg ville hellere, end at bare smide penge efter alt det, der ligesom i mit hoved giver god mening. Det kan vi bare ikke. Så mener jeg, at så må vi se indad, så må vi se, hvad kan vi gøre. Og når man siger besparelser, jamen så kan du angribe det på to måder. Så kan du enten gå ud og sprede frygt, og så sige, så nu fjerner vi nogle varme hænder. Det skal være sværere for at få hjælpen ud. Det er ikke det, som jeg mener er den rigtige løsning. Jeg mener, det er papirgangen, der skal ses efter i sømmen. Den er simpelthen vokset, jeg har sagt, opgaveren over hovedet. Der bliver brugt utallige millioner på at kontrollere, at alting bliver gjort i den rigtige rækkefølge og på en bestemt måde. Og det meste af det, meget af det er i min optik overflødigt, for det er trods alt uddannet personale, som har en form for noget faglig stolthed, og som godt ved, hvorfor at de løfter på den måde, de løfter også, hvorfor at de gør de ting, som de gør. På børneområdet kan vi snakke om, at pædagogen ved godt gennem sin uddannelse, hvorfor at det er godt for børnene at gå ud i skoven og være i naturen. Men når vi snakker hen imod, at en pædagog bruger cirka halvdelen af sin effektive tid på at dokumentere, så mener jeg godt, at jeg tør sige, at der er masser af penge at spare, uden at det vil komme til at betyde, at der bliver færre pædagoger eller færre mennesker til at være dem, der populært sagt bliver kaldt de varme hænder. Louise? Jamen, det var lige tilbage til Bos forslag, som så jo blev vedtaget med et stort flertal på byrådsmødet i mandags i forhold til budgetproceduren. Fordi forvaltningen har også foreslået, at vi skulle, hvis det var sådan, vi ikke
i budgetforhandlingerne kunne blive enige om at finde penge nok til at skærme socialvalg og finde de her 45 millioner, de har brug for at ligesom få en økonomisk stabilitet nu her. Så skulle man tage fra 29 midlerne, den halve procents besparelse, der ligger der. Og det er jo ude for den indeværende budgetperiode, vi skal til at lægge budget for. Og det var så rigtig fint set at bo, at det skal vi ikke. Vi kan ikke gældsætte os selv, eller i hvert fald prioritere midler 5 år ud i fremtiden på et underskud. Det vil være en skidt vej at gå. Ikke? Beregninger viser, at hvis skatten hæves med 0,5%, så vil man være ude over det problem. Bo Vestergaard, vil det ikke være en god løsning med en lille skattestigning? Det er for en løsning, mener nogen. Det gør vi jo ikke konservativt, fordi det kan jo ikke passe, at hver gang man mangler penge, at så beder man bare om endnu flere penge. Altså, jeg kan ikke gå hen til mine arbejdsgiver og så sige, at jeg har faktisk brugt for mange penge, fordi jeg ikke har haft styr på en økonomi, så jeg vil gerne bede om lønstigning. Altså, jeg ved godt, hvad min arbejdsgiver siger. De vil jo grine, eller hun er det så en kvindelig leder, jeg har. Altså, hun vil jo nok begynde at grine, ikke? Og sige, det kan du da selv. Altså, det er sådan, det er dig selv, der er udsat sig for den situation, at du har brugt flere penge, du har. Så det er ikke nogen farbar løsning. Vi har jo en af de allerhøjeste skatteprocenter i forvejen i Randers. Og hvis vi sætter den op yderligere, hvem er det så egentlig, det kommer til at gå ud over? Er det mig? Nej, jeg skal nok klare mig. Men det bliver jo nogle lavindkomstgrupperne, fordi det er jo dem, der har det hårdest i forvejen. Og de skal jo også betale mere i skat, hvis det er sådan, vi hæver skatten. Og det kan jeg simpelthen ikke bære. Altså, at der er nogen, som har det hårdt i forvejen, skal betale endnu mere. Men de mennesker på overførselsindkomst, de vil vel kunne mærke, hvis der er flere midler at gøre godt med? Jo, men altså, det er jo de arbejdsløse, dem der på kontanthjælp og andre overfølgte syge dagpenge osv., de får jo stadigvæk de samme penge, fordi det er jo statsreguleret over hele landet. Og hvis de skal betale noget mere i kommuneskat, så får de jo færre penge at gøre med. Og det vil sige, så skal de jo sige til deres børn eller familie i hvert fald, at de må jo altså undvære, fordi nu skal vi betale noget mere skat. Altså, det synes jeg faktisk er retfærdigt. Vi må tage tæring efter næring, det er sådan et godt gammelt princip, og jeg mener, ligesom Lars Axel sagde, at så må vi gå igennem tættekammen for at se, hvor har vi nogle procedurer, hvor har vi nogle administrative byråkrati, som vi kan afskaffe. Nu har jeg selv kendskab til nede på sprogskolen faktisk, at vores gode medarbejdere, der er dernede, som yder et godt stykke arbejde, jamen der er et tilsyn, der fører, der fører tilsyn med sprogskolen, og over det har vi så i Randers Kommune et tilsyn, der fører tilsyn med tilsynet. Altså, det lyder helt sort det her, og det er det også. Og det er netop et godt eksempel på, at vi, og det er så desværre noget, der er vedtaget ved lov det her, det kan vi så desværre ikke slippe for ellers havde vi jo gjort det. Men det er noget af alt det her byråkrati, som efterhånden har opbygget sig nærmest som et kræftsvulst, undskyld med udtrykket, i vores samfund. Stine, Socialdemokratiet, er I bange for skattestigninger? Jeg vil ikke sige, at vi er bange for dem, men jeg synes ikke, at det er løsningen i den her situation. Og netop på grund af det, som Bo taler ind i til at starte på, for mig, jeg kunne også godt selv klare en skattestigning. Min økonomi vil godt kunne hænge på det. Men for mig som socialdemokrat, så det, der vil gøre allermest ondt, det vil være, at jeg netop tror, at det vil gå ud over de svageste, vi har i vores kommune. Og dem har vi rigtig mange af i vores kommune set til sammenligning med andre kommuner. Så for mig så vil det bare være den helt forkerte vej at gå, at man tænker, at vi sætter skatten op, fordi at det vil være lavindkomstgrupperne, det går ud over. Det vil være dem, der bliver stresset over, at de skal til at tilrettelægge en helt ny økonomi, der har mindre midler at gøre med. Og det synes jeg egentlig ikke, jeg vil udsætte nogen borgere for, som i forvejen betaler en af de højeste skatter, kommuneskatter i Danmark. Så for mig er det ikke vejen at gå. Louise Høgh, Venstre er jo heller ikke kendt for at være et parti, som gerne vil have skattestigninger. Hvor kunne I forestille jer at spare ud over de varme hænder eller på socialområdet generelt? Jamen, jeg tænker, vi skal gå ind og se på, om der er noget, vi kan sende i udbud, om der er noget, vi kan
for andre til at hjælpe os med at gøre, så måske kan gøre det mere effektivt. Vi ved, for det, de sender os jo årlige rapporter gerne op mod budgetforhandlingerne omkring, at vi i Randers Kommune faktisk kan konkurrenceudsætte noget mere osv., så det kan være, at vi skal prøve at kigge lidt på det. Det kan også godt være, at vi skal løse nogle opgaver i samarbejde med andre kommuner. Der kunne være nogle stordriftsfordele i noget. Men generelt set, jeg har jo stemt imod skattestigningen på gang i Randers Kommune i sin tid, så det er fint. Men generelt set, så er det jo bare en lapning, det her med skatteprocentstigninger, fordi det er jo de underliggende strukturer, vi er nødt til at gå ind og gøre noget ved. Når udfordringen er så gigantisk stor, som den efterhånden er. Ikke? Så konklusionen er vel, at I fire, I lover, at der kommer ikke færre varme hænder, og de foreninger, som arbejder for socialt udsatte, de skal ikke gøre sig nogen bekymringer. Er det det, I siger? Kan vi være enige om det, Lars Axel? Nej, det kan vi ikke blive enige om. Som jeg synes, jeg har argumenteret rigtig godt for, så hvis det er på papirgangen, at man ligesom effektiviserer og laver om, så der som minimum vil være de samme varme hænder og de samme folk til at passe på rundt omkring, så mener jeg ikke, at man kan snakke om en forringelse. Stine, mener du heller ikke, der er tale om forringelser? Kan man fjerne 20 millioner fra et budget uden at det vil have konsekvenser? Den er jo svært at svare på, fordi altså jeg kan jo ikke garantere, at vi ikke kommer til at skal lave et eller andet et sted, som jo så vil gå ud over nogle borgere. Det kan jo sagtens være, når at budgettet engang er landet. Men jeg tror jo også sådan grundlæggende, nu kan jeg ikke huske, hvem der sagde det, men der ligger jo altså, der ligger jo også den mulighed, at vi som kommune netop begynder at investere i de muligheder, vi har. Vi er begyndt på det på socialområdet nu. Vi har lavet nogle investeringer, hvor vi forsøger at hente så mange borgere som overhovedet muligt hjem til egen kommune og give dem nogle egne tilbud, som jo i hvert fald kan spare kommunen for en del penge og samtidig sikre nogle rigtig gode tilbud for de borgere, der så bliver bosiddende i kommunen igen. Det er jo en måde at gå til værks på, og ligesom sige, okay, i stedet for at sidde og græde tårer over den måde, det ser ud på, så prøver vi at handle, i stedet for at finde ud af, okay, når vi så kigger på sigt, hvor kan vi så ende henne? For det er rigtigt, det der med, ellers så bliver vi bare ved med at putte penge ned i et sort hul, som bare bliver større, og det dur jo heller ikke. Vi skal jo se den på den lange bane også. Ja, Bo Vestergaard. Jamen, der er ikke nogen sammenhæng nødvendigvis mellem at bruge mange penge og så få en god kvalitet. Det kommer an på, hvordan man bruger pengene, og der er fuldstændig på linje med Lars Axel, fordi han siger det jo fint, at hvis der er sådan nogle steder, hvor man egentlig bare laver papirnusseri, jamen så er det noget, vi kan fjerne med det samme. Og så vil jeg jo så sige også til det, som Stine siger med investeringsmodeller, sidste år ved budgettet, der glædede det mig jo sådan set, at man valgte at prioritere beskæftigelsesområdet, fordi vi, som Stine også sagde før, at vi har næst flest i hele landet, kun afhalet af Lolland, har vi flest på overførselsindkomst i Danmark. Det er et kæmpe problem for økonomien i Randers Kommune. Så derfor har vi jo sat et arbejde i gang med lidt at sige, hvordan kan vi få investeret os ud af det. Det vil sige, vi putter en krone ind, og så forventer vi at få mere end en krone tilbage igen i sparet overførselsindkomst. Og det er der ganske god, kan man sige, forretning i. Og i øvrigt så er det også, kan vi også sige, at det kommer jo også en masse mennesker til gode, for de får et bedre liv ved, at de bliver selvforsørgende, og det ligger der også noget livskvalitet i. Louise? Jeg tror ikke, vi kan love andet, end vi vil gøre alt, hvad vi kan for at få de penge, vi har til at strække så langt som overhovedet muligt for vores borgere. Det er det, vi kan lægge vores hoved på flokken for. Lars? Jamen, jeg mener heller ikke, at der er blevet hørt ordentligt efter, hvis det er det, du tolker, er det, der er blevet sagt. Vi vil selvfølgelig forsøge at få pengene til at gøre mest muligt gavn alle steder, hvis det overhovedet kan lade sig gøre. Om folk så skal være nervøs eller ikke skal være nervøs, jeg tænker egentlig bare, at man må være realistisk og sige, at det er det, der er, og det er sådan, det bliver. Bo? Jamen, der er jo en kæmpe stor forskel på dem, der har valgt at lave et budget, og så dem, der ikke er med i budgettet. Og det er netop, at dem i budgettet, de snakker med byrådssalen, næsten hvert eneste gang, der er byrådsmøde, om at hvor mange penge de vil dele ud af. Men de siger aldrig noget om, hvordan de vil skaffe pengene. Og det kan vi jo bare ikke. Altså, det er jo ligesom en lille familie, der skal have pengene til at slå til. Altså, man kan ikke bruge flere penge, end man har.
Sådan er det bare. Og der savner jeg måske lidt realisme og lidt ansvarlighed fra de partier og lister, som deler ud af masse. Det er faktisk at stikke blå i øjnene på vælgerne og på mange af de her grupper, som de vil penge ud til, fordi de findes ikke de penge. Altså, vi har ikke en seddelpresse nede under Rådhuset, der kan trykke nogle flere pengesedler. Det kommer ikke til at ske. Der er jo en ukendt faktor, nemlig Nordic Waste. I sidste uge kom der et aktstykke fra Folketingets finansudvalg, som sender 146,3 millioner kroner til Randers Kommune. Samtidig konkluderer kammeradvokaten, at man kan gøre et søsterselskab til Nordic Waste ansvarlig for de udgifter, som Randers Kommune har haft. Hvad betyder det for kommunens økonomi? Bo Vestergaard, kan vi overhovedet slippe for en skattestigning, hvis Randers Kommune og skatteborgerne kommer til at hænge på den store regning? Det er jo lidt tidligt at sige noget om nu, men man kan jo i hvert fald sige, at med de der penge og midler, som vi får nu, der får vi jo i hvert fald dækket nogle af de udlæg, vi har haft. Altså, vi har jo lagt nogle penge ud, og dem får vi jo så, kan man sige, refunderet fra staten, og så er det så staten, der skal have et eller andet retsopgør med Nordic Waste og andre firmaer også, som er indblandet i det her. Og så vil jeg bare sige, jamen, altså, jeg har snakket med Mona Juul, altså vores nye partileder, omkring netop den her sag, at vi skal yde maks mulig pres i finansudvalget på, at vi fik del i de her penge her, og det har vi fået, og tak for det. Jeg bemærker så også, at, og det forstår jeg simpelthen ikke noget af, men nu kommer uenigheden måske op i dag, at det er, at Liberale Alliance, de stemte imod, og det forstår jeg ikke, hvorfor, men det kan være, Lars Axel, han kan svare på det. Lars Axel, selvom du er relativt ny i Liberale Alliance, har du så haft nogle kontakter til partifællerne på Christiansborg og fået en forklaring på, hvorfor I stemte imod? Jeg har ikke fået nogen forklaring på det endnu. Det er trods alt for nyt. Men jeg forventer i hvert fald, at på vores gruppemøde ved KL-topmødet i morgen, at det er noget, der bliver drøftet. Stine Ejby, Det er jo dit partifælde, som har miljøministerposten, Magnus Heunicke. Det er det. Hvor meget kontakt har I med ham på det, for at få styr på det område? Jeg tror, at der er masser af kontakt. Det er jo primært borgmesteren, der har den kontakt fra vores side af. Men det er i hvert fald min fornemmelse, at han løber stærkt lige for tiden og får snakket med rigtig, rigtig mange. Jeg talte lige med ham på vejen herud, altså borgmesteren, vel at mærke. Han er på vej til Aalborg nu. Der er jo kommunalpolitisk topmøde i morgen, som Lars Axel også sagde. Og der er jo booket møder for borgmesteren nærmest hele dagen til snak med ministre og snak med alt muligt andet. Så der bliver jo talt rigeligt, og det tror jeg også lidt er sådan en fælles front, vi har i vores kommune, gudske tak og lov, at alle de partier, der er repræsenteret i byrådssalen, som også er repræsenteret på Christiansborg, de gør alt, hvad de overhovedet kan for at prikke til deres ansvarshavne på Christiansborg, fordi det er jo alt andet lige dem, der har det største pondus i den her sag, og som jo i hvert fald i en vis grad kan være med til at presse på, at vi jo selvfølgelig som kommune skal have de her penge retur, og jo sikre, at forureneren får lov at betale derude i første omgang, og jo så, hvis det mislykkes, så håber jeg i hvert fald, at vi får en god hjælpende hånd ekstra fra Miljøministeriet i sidste ende. Som et lille kuriosum kan vi jo høre på hele byrådets debatten, at der var enighed over hele linjen. I sidder her fire forskellige partier, men I var enige om det hele. Det er ikke for at tage hul på den næste valgkamp, men Stine, hvorfor skal vi stemme på dig og ikke Bo Vestergaard, når I er enige om det meste? Jamen altså, man kan jo sige, nu, vi har jo været inde på det lidt tidligere i dag. Vi er budgetpartier alle sammen, og det betyder jo, at vi faktisk har lagt rammerne der. Og jeg tænker alt andet lige, jeg ved, at vi har haft nogle ret hårde kampe på nogle områder på budgetnatten, hvor vi så er endt ud med en enighed for at gå på kompromis for at få mest muligt af vores egen politik igennem. Og jeg håber da, at vælgerne derude kan se, at jeg i hvert fald kæmper de kampe, jeg er gået til valg på. Jeg deler rigtig meget af alt det, Louise faktisk også har på sundhed- og idrætsområdet,
og nyder at komme i det udvalg, så har jeg selvfølgelig også noget skoleinteresse, og det håber jeg jo egentlig vælgerne kan se derude, og det er ikke fordi jeg ikke vil sige, at Bo har det, altså skoleinteresse og så videre, men jeg, min fornemmelse er i hvert fald, at lige der splitter vi os, at du har en mere grøn profil, end jeg for eksempel har, hvor at for mig er det... Er det mere sådan den der meget bløde velfærd, der fylder i mit hjerte? Men det håber jeg jo, vælgerne selv kan se i sidste ende, hvem der kæmper hvilke kampe. Fordi de vigtigste kampe, de bliver kæmpet på budgetnatten. Bo Vestergaard, hvilke kampe kæmper du, som Stine ikke gør? Kan du overhovedet føre dine egne kampe? Nej, det kan jeg ikke, fordi når man er med i et budgetaftale, så er en aftale en aftale. Altså, det er simpelthen et grundprincip for os i Konservative, at så holder vi til det. Så hvis der skal laves noget om, og det kan jo ske, blandt andet så vi jo pludselig, kan man sige, hændelse ude på Nordic Waste og andre steder også, som kræver, at budgetpartierne lige skal sætte sig sammen, og så sige, okay, vi skal lige være bare enige om, hvad gør vi så? Og det er jo sådan det, men man kan sige, så skal man i fællesskab finde nogle løsninger på det, og det lykkes fint. Altså, vi har et godt og tillidsfuldt forhold til hinanden, men altså med hensyn til, hvad for nogle ting, som jeg vil lægge vægt på i en valgkamp, jamen så er det jo netop sådan noget med, at hvordan bliver Randers en bedre by, også for, altså hvordan får vi flere indbyggere, der kan betale noget mere skat, fordi som sagt før os, vi har rigtig mange på overførselsindkomst, men vi har måske ikke så mange af dem, og kan heller ikke formå lige nu at tiltrække nogle af dem, som bosætter sig andre steder, blandt andet i Aarhus, men jo også i Silkeborg og Horsens osv. Hvorfor skal de bo der og ikke i Randers? Jeg synes, Randers er en fantastisk by. Det ligger godt, der er grønne områder, der er altså, der er kort afstand til både Aalborg og Aarhus osv. Det er ligesom blommen i et æg, synes jeg. Jeg kunne aldrig finde på at flytte til Randers, så jeg trives godt i Randers. Så mit håb, det er, at vi får flere virksomheder, og vi får flere indbyggere til Randers, der kan betale noget skat, sådan at vi får en bedre økonomi til alt det, som vi gerne vil. Så fik vi en salgstale for Randers. Mere når vi ikke i aften, men vi har også været vidt omkring. Vi siger tak til Stine Ejby Falk, Louise Høgh, Bo Vestergaard og Lars Axel Nielsen for at være med her i aften. Tak for det, og på genhør.